mezclamos juntos. ¡Wow! ¿Cómo seremos uno? Det er en hest. Det er en virkelig flot hest. Tak. Tag mig væk fra det her helvede. Business. Det her, Studerende. det er noget pis. Det er noget absolut muggost. Fuck you troede, at det her det var mit hår. Hvem i det der univers har... Hvem i det her univers har sig selv som bogmærke, Frank? Cut the cameras. Sådan, har bare ladt være med at sætte sådan de bærende stolper i. Så dem, der bor i dem, de er sådan... Jamen, de skal... Living on the edge. Vi kan selv spørge Jakob Spiegelhauer. Jeg tror på ham alligevel, fordi at han har lavet mange gode programmer omkring folk, der snyder i tilværelsen. Jeg håber ikke, han laver et af mig. Kom til min julefrokost. Klokken er 9 om morgenen. Vi har marked i dag. Gaden er lidt Stor. Det var ikke sødt sagt. Ja. Ej, der var en, der landte lige i din armhule. Kan du se det her Det er vanilje, flødeis med valnødder karamelliseret. Nemlig en af mine yndlingsting i verden, hvilket er mælk med smag. Savior-fræse. What do you think she's gonna play next, Dad? I don't know, but if it's Edge of 17, back up. I need some twirling room. Ah, this is it. This is it. Back up, back up, back up. Det hele handler om at fange vind. Det er rigtigt. Det her er vores plads i dag. Begynder at ske ting nu. Klistermærker. Visitkort. Det er mig. Og det er Franke. Vejle Kulturland. Get ready to get your nuts. Let me tell you about the love is one. Si lo mezclamos juntos. Wow! Klokken er nu 7. Jeg har haft 5 forskellige frisyrer i dag, og på mit nummer 2 outfit. Og mine forældre er kommet, og min lillebror. Og så skal vi ud og have noget mad. Frank er stadig i gang med sin tidligere mad. Vejle, det var fucking fedt. Vi glæder os til at komme tilbage. Jeg der købte noget fedt kluns. Tusind tak. Det var mega nice. Det var mega nice. Og jeg ved ikke om I så det, men der er folk der hopper på en fucking trapez herovre. Sådan, det ser mega fjollet ud. Hvem er det? Det er første gang, Frank og jeg holder markedet med cementfabrikken, og det skal vi så meget gøre igen. Tak fordi I kom forbi og kiggede. Ja.